hvor der kommer en fyr op på en guitar og hjælper mig lidt igennem, så jeg kan komme lidt atmosfære. Jeg havde egentlig tænkt mig at gøre det her i en nøgen tilstand. Take it off! Take it off! Fordi jeg gør mig selv i stand i nøgen. Take it off! But I ain't gonna do that. First time experience! Jeg har glemt slipset. Det lange. Det meget, meget lange slips. Denne her sang er skrevet af Jeppe Aakjær og musik af Carl Nielsen. Og det er en sang, jeg har hørt helt fra min barndom. Og den rammer mig stærkt, fordi jeg søn er en arbejder. Men i mange år havde jeg en frygtelig foragt for mine rødder og arbejderklassen. I was a social climber. Jeg skulle op. I wanted to be up there on top. A number one, top of the hill. Først, da min far døde for nogle år siden, og det går op for mig, hvor meget jeg har svigtet ham og mine rødder, begyndte jeg at få stoltheden frem over at være en arbejdersøn. Og det har i dag sat sig stærkt, således at the downtrodden, dem for hvem livet er gået lidt skævt, dem vi alle overser, står ekstremt tæt til mit hjerte. Jeppe Aakjær gav en af disse eksistenser et monument i ord, da han skrev Jens Weimann. Sidder der bag skærmen med klude om sin hånd, læderlap for øjet om sin sko et barn. Det gør som en Jens Weimann, der i sin surne med hammeren forvandler de hårde sten til rød. Og vågner du en morgen i allerførste gry og hører hamren klinge på ny, på ny, på ny. Det er som en Jens Weimann på sine gamle ben, der hamrer vilde gnister af morgenvåde sten. Og værer du til staden bag bundens fede spand, og møder du en alding, hvis øjne står i vand. Det er som en jævn med kø om ben og knæ, der næppe vil at finde for vinden mere et læng. Og vender du tilbage i regn, rusk og blæst, mens aftenstjernen skælver af kulde i sydvest, og hører du bag vognen hammeren klinge lidt. Det er som en Jens Weimann, der stadig sidder der. Men sidst to. Men da det led mod julen, da sagde armen nej. Det var som en Jens Weimann, han tabte. Hamren bræt, de bar ham over heden en kold decembernat. Der står på kirkegården et gammelt frynget bræt. Det hælder slemt til siden, og malingen er slidt. Det er Jens Weimann, hans liv var fuld af sten.
men på hans grav.